Remote mouse er en anden form for fjernstyring i stedet for TeamViewer. Der er godt nok gratis, den her koster 26 kroner. Men fordelen ved den her remote mouse er, at den ikke laver dobbeltsætninger. Lige nu er det sådan, at hvis du bruger TeamViewer til at tale ind på computeren, så laver den som en dobbeltsætning. Det gør remote mouse ikke. Hvis jeg trykker på den, så kan I se, så skete der ikke en dut. Du er lige hernede, jeg skal lige trykke ordentligt på den her. Her, sådan her. Og hvis jeg trykker ind og får et tastatur frem her, så kan I se hernede ligger talegenkendelsen. Og så kan jeg ved at trykke på den og bruge remote mouse taletekst ind på min computer eller Mac. Jeg kan downloade den på PC og Mac, det er gratis. Men at købe den til sin telefon eller iPad, det koster noget. Så her er en fantastisk mulighed for at bruge talegenkendelse sammen med iPhone eller iPad. Hej. I stedet for at bruge TeamViewer, kan du bruge Remote Mouse. Her kan du se, at jeg har downloadet den på min computer. Så downloader jeg også Remote Mouse på min iPad eller iPhone. Du åbner nu Remote Mouse, og så kan du se, hvis det er her, at der står, at det er min computer, og her er min IP-adresse. Hvis jeg så går over på min iPad, så står der her start. Og det er vigtigt at forstå, at for at kunne lave det her, så skal du bruge den samme Wi-Fi, både på din iPad og din computer. Og så skal jeg skrive koden ind her, når jeg opretter det, og når jeg har gjort det, logger jeg på. Så nu har jeg skrevet koden, så trykker jeg, og så ser det nu sådan her ud. Nu kommer den her menu frem, og så trykker jeg ned på nummer 2, næsten skærm. Nej, undskyld, den her nede i bunden. Og når jeg gør det, så skal vi se her, så vil jeg gerne have mulighed for at vælge der. Her kommer menuen frem, her kan jeg nu vælge at åbne Word. Nu trykker jeg på iPad'en, og så nu fjernstyrer jeg computeren via min iPad. Jeg kan se her computeren. Her blinker den. Og nu vil jeg jo gerne indtale teksten. Så går jeg herop og aktiverer den herovre. Og trykker en gang til, så pilen vender nedad. Så kommer teksten eller tastaturet frem. Så kan jeg gå ind og trykke her. Kære studerende på Hovedstadens Ordblindskole. Jeg håber, at I kan bruge dette program. Remote Mouse til at indtale tekst på jeres Mac eller PC. Ja, så kan I se, så kom det ind her. Er det uden fejl? Det tror jeg faktisk ikke, det er. Man skal ind og ret til, men det er en fantastisk måde at få teksten ind på sin computer. Og det der er det gode i forhold til TeamViewer lige nu, det er, at den laver det ikke dobbelt. Lige nu, hvis man indtaler på TeamViewer, så kommer tingene dobbelt hele tiden. Her kommer de kun én gang. Hej så længe.